Petersen og Poulsen. Satte lyd på filmen. Det var en sensation i 1923. Betydelig skrab. Nu kunne Storm P. og Christian Arhoff rigtig boldre sig med fjollede vittigheder. Goddag, mine damer og herrer. Mit navn er Axel Bredal, og jeg skal have den ære at præsentere for dem den talende film. Ja, den talende film. Læg mærke til det. Lyt, hør en gang og se. Og de vil lægge mærke til, hvorledes lys og billeder følges ad, hvor nøjagtigt at ordene følger mundens bevægelser. Det er de to danske ingeniører, Axel Petersen og Arnold Poulsen, som efter mange og lange og trange forsøg har nået til at løse det vanskelige problem at fotografere den menneskelige tale. Skål! Har du hørt det med Nielsen, Christian? Hvad med Nielsen? Ham med svømmeren jo med. Ham mister svømmeren? Ja, han er drålet. Næh. Jo. Åh. Ja. Virkelig. Ja, han er drålet jo. Jo, han var med på Amerika-båden, som fyrbøger, ellers har tegnet, hvad fanden det var. Lige med stormen, så spørger han baglæns ud i Atlanterbanen og drogler. Og drogler? Ja, jeg er med på helt lille fire svømler på. Jamen hør, ham som svømmer så godt. Svømmer? Ja, han svømmer jo godt. Men han er jo fagforeningsmand. Ja, det er han. Han svømmer i 8 timer, så må jeg holde op. Ja. Nå, nu skal jeg gå, du. Skal du gå? Jeg skal til dobbler med tommelfingeren. Næh, er der noget i vejen med tommelfingeren? Nej, der er sgu noget i vejen med fingeren. Men jeg kan da gå til dobbler med tommelfingeren. Næh, kom med.